Hej med jer. I dag så skal vi fortælle jer om stråling. I dag vil vi fortælle en sand historie om, hvordan strålebehandling kan hjælpe alvorligt syge. Det hele startede på Færøerne i 1860, hvor manden Niels Finsen voksede op med sin far og bror. Trods han havde en god opvækst, havde han en kraftig sygdom, og der var ingen, der vidste, hvad han fejlede. Han mistede sin kære mor i en alder af 4 år, som gjorde, at han fik et tæt forhold til sin bror. Hans far sendte begge brødrene på kostskole i Danmark, for at de skulle blive til noget stort. Det gik dog dårligt på grund af hans sygdom. Ved 20-årsalderen flytter han ind i en lejlighed på 3. sal. Der kommer ikke spor meget sol ind af vinduerne. Trods det kigger han meget ud af vinduet. En dag ser han ude af sit vindue. Han ser en kvinde totalt dækket i sort, fordi hun har hudtuberkulose. Hun bliver en stor inspiration for ham og tænker, at solen er mere end bare lys. At det kunne være en kur mod sygdommen. Han laver lavpraktiske forsøg på sin egen hud for at forstå, hvordan kroppen reagerer på solen. I 1890 bliver han færdiguddannet som læge, og der går han for alvor i gang med forskning på stråler. Han får en pludselig idé og opsøger et elektricitetsværk, hvor han finder ud af, at solen kan helbrede en forfærdelig sygdom. Han spørger dem, om de må bruge deres vigtige lys, og som krav for det, så skal han lave et testforsøg på en af de ansatte, som er syge. Resultatet kom ikke med det samme. Det stod på i flere måneder, før der kom et resultat. Måden hvorpå, at han fandt ud af, at UV det kunne virke, det var, at han fandt ud af, at det slog bakterier ihjel, og dermed sygdomme. Ja, og ved det, han fandt ud af det, der kurerede han nemlig over 100 mennesker. Så han gjorde 100 menneskers liv meget bedre. Tak for det. Han døde desværre selv i alderen 43 år gammel af hans egen sygdom, som ikke blev kureret. Og efter det, så fandt de nemlig ud af, at hans teori ikke var helt rigtig, fordi at hans teori, det var det blå lys. Men